Velkommen til Café Genesis. Mit navn det er Palle G. Jensen, og jeg er formand for projektet her. Lige nu der står jeg i caféen, men caféen det er jo faktisk kun en lille del af Projekt Genesis. Projekt Genesis det er nemlig sådan en samling af flere ting. For eksempel så har vi noget, der hedder caféaftener, hvor vi har åbnet en gang i måneden, en fredag aften. Og vi har også noget, der hedder kaffeprojektet, hvor vi er ude på gaden og snakker med nogle hjemløse. Men de to projekter der er det en anden, der vil fortælle om lidt senere. Det jeg gerne vil fortælle jer om, det er om selve projektet. Projektet det er nemlig drevet af Indre Mission og Luthers Mission her i Kolding, hvor man er gået sammen om at starte det for cirka 14 år siden. Og man åbnede caféen her, vi er i lige nu. Der er folk i bestyrelsen fra begge foreninger, og formålet det er først og fremmest at få fat i unge mennesker, som er i et misbrugsrelateret miljø. Det vil sige for eksempel unge, som er ude på gaden og drikke en fredag aften, eller en misbruger, en som tager stoffer for eksempel. Og så vil vi gerne have fat i dem og prøve på at hjælpe dem ind i et godt fællesskab, for eksempel igennem en kirke eller igennem nogle af vores foreninger. Her i caféen, lige nu, der er det mandag. Og sådan en mandag her, der har vi åbnet bogcaféen. Og i bogcaféen, ja det siger sig selv, der sælger vi også bøger. Vi har te, kaffe og kakao, lidt slik som I kunne se. Og så sælger vi også bøger. Men det er ikke fordi, at det at sælge bøgerne, det er det primære formål. Det at sælge bøger, det er faktisk kun noget i baggrunden. Vi er her egentlig om mandagen, fordi vi gerne vil snakke med de mennesker, som kommer ind, som har tid sådan en mandag eftermiddag her. Sådan at vi kan få lov til at fortælle dem om Bibelen, om det vi tror på. Sådan at vi kan få lov til at forkynde evangeliet for dem. Det får vi nogle gange lov til, og andre gange der får vi ikke lov til det. Nogle gange så er der 6-7 stykker, der kommer forbi sådan en mandag. Og andre gange, så er der måske kun en enkelt, en sjælden gang imellem. Så kan det også godt være, at vi sidder selv en mandag. Men det er jo lige meget, fordi at så snart vi snakker med en gang imellem, så er det hele arbejdet værd. Men det at drive sådan et projekt her, det koster selvfølgelig også penge. Og Projekt Genesis er støttet udelukkende af fonde og private midler. Vi får som regel lidt støtte fra Cuvadisfonden og en lille smule fra Kolding Kommune, men resten det kommer fra private gavegivere. Og uden dem, der var der ikke noget Projekt Genesis her i Kolding. Så vi er utrolig glade for, at I har lyst til at støtte projektet med de penge, I samler ind i den her uge. Ja, jeg tror, det var det, jeg ville fortælle. Nu kommer der en omkring caféaftener og kaffeprojektet hedder det. Nej, det kan man ikke udlede op. Hvis du for eksempel en bog som Hej, mit navn det er Philip, og jeg er frivillig her i Café Genesis. I aften der sidder vi fredag aften til caféaften, og vi er her fra klokken 8 til 01, hvor vi evangeliserer for folk. Det kan vi gøre her i caféen, eller vi gør det ude på gaden. Det smarte ved caféen det er, at man kan invitere folk på en kop kaffe og få de længere snakke. Hej, jeg hedder Kenneth, og jeg er også frivillig her i Projekt Genesis. Jeg er med til de her caféaftener, og så er jeg også med til et andet projekt, hvor vi går ud på gaden nogle lørdage, formiddag og eftermiddag og deler kaffe og suppe og frugt ud til hjemløse, alkoholikere og narkomaner, og prøver at vise Guds kærlighed derigennem, og få snak om Gud, hvis de har lyst til det. Så det er også en måde at vise en del af Guds kærlighed.